En dejlig aften i Telia-parken. Vanvittigt meget pres på inden kampen. Hvor meget betyder det at få den her sejr? Altså jeg tror for den her klub, der betyder det alt at få den her sejr. Altså Europa er alt afgørende for FCK, både som organisation, men også altså, som fodboldhold. Vi skal være med, hvor det sneer, og vi skal være med på et internationalt niveau. Så det betød meget. Der var rigtig meget pres på, men jeg synes, at vi... Jeg synes egentlig ikke, vi virkede nervøse, og det tror jeg også var kunne ses. Altså, vi bullrede hen over AGF, og ikke engang et offside-mål kunne forhindre os i at komme igen. Så der var i mine øjne niveauforskel i dag, og vi leverede varen. Det betyder alt jo. Det har vi hele tiden sagt, at det har været målet. Vi har sat os, da vi gik på vinterpause, det var, at vi skulle med i Europa. Så det lykkes nu. Det var en lang og hård sæson på rigtig mange måder, så det er rigtig forløsende, at vi til trods for det hiver den Europa-plads med på sommerferie. Du siger det selv, det har ikke været den letteste sæson overhovedet for ingen i klubben, men hvad siger det om jeres karakter, at I så trods alt vinder den her meget, meget vigtige kamp så sikkert som I gør? Det vidner om, at vi har flyttet os som hold, synes jeg. En ting er, at det mentalt er en svær kamp at spille, og især når de udligner et halvandet minut efter, at vi selv lige har scoret. Men jeg synes jo faktisk, at i foråret har vi været det bedst spillende hold imellem felterne. Vi har bare ikke været skarpe nok i felterne, både offensivt og defensivt. Og det er trods alt der, at kampene for det meste bliver afgjort, så det har vi lidt under. Men jeg er meget positiv omkring, hvordan den nye sæson kommer til at se. Jamen, jeg synes, vi er kommet langt. Altså, vi mangler lige de sidste procenter, og vi mangler måske også at spille rigtig med om noget, kan man sige, før at de her store kampe mod de endnu bedre hold, Midtjylland, Brøndby osv., kommer til at være udslagsgivende for os. Ikke? Så vi skal virkelig blive ved med at arbejde hårdt. Vi er blevet bedre. Foråret har været rigtig, rigtig godt på mange måder, og det viser vi i dag ved at være markant bedre end et midterhold. Det absolut bedste hold, synes jeg, i nedrykningsspillet af AGF. Ikke? Så det var fint. Nu er der lige en ferie, måske et VM, og så kommer næste sæson. Jeg ved godt, det er et stykke væk, men alligevel et par tanker om næste sæson. Jamen, jeg synes bare, vi skal fortsætte. Vi skal blive med at forbedre os og være agerige og grådige efter at ville blive bedre. Vi har helt sikkert set et hold, der vil mere her i foråret, og vi skal se et hold, der vil endnu mere fra starten af næste sæson af. Så skal det nok blive rigtig, rigtig fint. Men der er stadig et langt vej nu, synes jeg. Altså, det er et mentalt spil, og det drejer sig om, at vi virkelig vil det. Så kan vi komme op og lege med, hvor vi gerne vil igen. Så det bliver rigtig spændende, men nu trænger vi til lidt pause også. Nu er jeg glad for, at vi er vendt i dag, og det vil jeg gerne have lov til at nyde, og så lige slappe af et par dage, hvor jeg ikke skal tænke på fodbold. Og som du siger, så må vi se, om der er et VM. Det håber jeg selvfølgelig. Og når det så er forbi, så skal vi nok være fuldt fokuseret til den nye sæson. Jeg er sikker på, at vi kommer med rigtig god energi igen. Som jeg siger, har det været en lang sæson, så nu er det meget dejligt at komme væk fra hinanden pure. Vi har trods alt set hinanden mere, end vi har set vores koner og kærester og så videre. Så nogle gange kan man godt savne lidt fri fra hinanden nu. Men det er på en god måde. Og vi glæder os selvfølgelig til den nye sæson, og nu har vi nået så frem til i tre turneringer formentlig, så igennem hele sæsonen, så det er selvfølgelig noget, vi glæder os til.